Godmorgen folkens, og velkommen tilbage til Super Mario World. I dag vil vi fortsætte og starte på verden 2, og forhåbentlig gøre den færdig. Fuck. Goodie. Okay, så skal vi bare sørge for ikke at blive ramt. Christ. Oh, what the fuck. Just forget it. Okay. Glem det. Go power up. Uha. Checkpoint, fedt. Giv mig lidt marshmallow. Oh, fuck. Fuck it. Jeg siger fuck it. Fugit. Yoshi. Good. Fuck. Watch. Scheiß. Good damn it. Forget it. It or not. Cheetah. Get it. Dumb. Fuck you, Yoshi. Fuck it. See ya. Goodie, det var anden. Det var første bane. Og vi videre til anden bane. Get that, Yoshi. Oh shit. Get that, get that, get that. This day. Scheiße, man. You gotta be shitting. Jeg prøver at gøre det så sikkert som muligt, så jeg undgår at dø. Nice. Goodie. Oh shit, det skal jeg ikke gøre det der. Jeg vil godt, jeg hopper ned der.
den hopper ikke. Goddammit. Og der er ikke noget checkpoint for Helgolanda. I call shenanigans. You fucking bitch, Elsa. Tak. Åh, for helvede. For fuck's sake. Tror jeg, er der først, hvor jeg var første gang. Eller sådan cirka. Nu er jeg bare, starter jeg bare herfra. Ja, det var her. Så hopper jeg. Godt. Jeg kan godt undvære den der. Og jeg døde indtil ved slutningen. Det var bare dejligt, det var. Donor Plains Ghost House. Ja, Ghost House. This is a ghost house. Can you find the exit? Hehe. Don't get lost. Fucking svin, dem der lavede dem her. Jeg tror jeg kan huske, hvordan man kommer igennem den her. Der er en P-switch. Jeg tror ikke, det er her, man bruger den. Kommer den der? Kommer man herop? Oh shit! Fuck! Gudi! Det var sgu nemt. Continue and save. Tager vi Donut Plains 3. Og den her bane kan jeg godt huske. Det tror jeg nok. Oh shit. Jeg troede lige, jeg skulle dø der. Jeg ved i hvert fald, Yoshi skulle gerne være med i den her bane. Selvfølgelig ikke nogle power-ups. Typisk. You can slide the screen left or right by pressing L or R buttons on top of the controller. You may be able to see further ahead. Ikke en skid, vel? Oh shit! Åh nej, den her bane kan jeg ikke lide. Hop, siger jeg. Hop. Shit! Checkpoint. Fuck.
Shit. Shit. Hopla. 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 Shit. Var sikkert noget godt dernede. Håber bare, at det her mareridt snart er overstået. Yes! Donut Plains 4. Tror jeg i hvert fald nok. Den Goomba er ikke set før. Bitch. Oh, Christ, man. Nexto. Dig gider jeg ikke slås med. Gider jeg heller ikke her. Oh shit, det skulle jeg ikke have gjort. 2 sekunder. Nu begynder jeg altså at cut. Indtil jeg når derhen igen. Nå er det her. Hey, goddy. Goddy. Lige tjekke min mikrofon. Goody. Okay, mushroom. Yes, man. Pow. Fuck you. Checkpoint. Yoshi. Oh, Jesus. Fuck. In Christ, man. Well, fuck you, too. Kommer der bare flyvende gumbær? Oh, fuck. Det er vist lige en fireflower. Whoop. Så er han ude af vejen. Skal jeg sgu bare overleve? Jeg overlevede i det mindste. Så er det tid til bossen. Lige om lidt, fordi jeg skal lige noget. Sådan der, så er jeg tilbage. Worms. Og dem der. Goody. Oh shit. Shit, done dry bones.
Sputnik fra Satan. What the fuck? Nej. Der er tilbage. Lad lige et cut. Venter. Sådan der. Uff! Den kunne han der. Åh, shit. Sådan der. Jeg skulle lige op. Nu lave noget her. Hop. Jesus, fuck det er tilbage. Så er vi i gang med bossen. Vent lidt. Jeg har virkelig meget arbejde her til morgen. Oh, fuck. Woody. Bum. Morten Cooper Jr. of the Castle 2 is now just a memory. The next area is the underground vanilla dome. What traps await Mario in this new world? What will become of Princess Toadstool? Ja, men så vil jeg sige, ses næste gang i Super Mario World. Hej, folkens.